På tavlen har vi en firkant, og den firkant indeholder 4 retvinklede trekanter. Og hvis man kigger på D-vinklen, så er den ret, så derfor er den 90 grader. Hvis man kigger på A-vinklen, er det V, så for at finde E-vinklen her, så tager vi 90 grader og minuser ved V. For at finde retvinklet trekants areal, så siger man en halv gange højde gange grundlinje, og ved vores trekant hedder det så en halv gange A gange B. For at finde retvinklet trekants areal, så siger man en halv gange højde gange grundlinje, og ved vores trekant hedder det så en halv gange A gange B. For at gange den her parentes ud, så tager vi kvadratet af første led, plus kvadratet af anden led, og plusser det med det dobbelte produkt. Og på den anden side af lighedstegnet, for at finde ud af, hvad 2ab er, så kigger vi herop, og det er de 4 gange med en halv, som giver 2, og de ab er ab. Og C her, det er de C2 herop, C2 herop. For at isolere C2, så minuser jeg de 2ab, og det gør jeg ved, at der er et underforstået plus her. Så når jeg har minuset med 2ab, så gør jeg det samme over på den anden side af lighedstegnet. Når vi kommer herned, så har vi de a i anden plus de b i anden, som er lige med c i anden. Og det er den pythagoretiske læresætning.